Vi har aldrig stillet spørgsmålstegn mod det danske vaccineprogram for børn. Vi har stukket dem, når de skulle. Så det er typisk en infektion, man får sådan ret hurtigt efter, at man er blevet seksuelt aktiv. Men at man i hvert fald vidste, at nonner, havde man lavet en undersøgelse på, havde det i hvert fald ikke. Jamen det var hårdt for min familie, det var hårdt for os alle sammen, fordi at det var ikke det, vi havde forventet, at jeg havde fået tilbagefald af min kræftsygdom. Det er klart, der er ingen test, som er 100% hvad skal man sige, fejlfri. Og jeg tror, man skal lede langt imellem kvinder, der synes, at det er rart at få lavet en gynækologisk undersøgelse. Så det er ofte der, fravalget er. Den anden hyppigste kræftform hos kvinder angriber og starter sin ødelæggende kamp i kvindens livmor. På verdensplan skynder WHO, at cirka 500.000 nye patienter kommer til hvert år. Næsten halvdelen af disse kvinder dør af sygdommen. Denne statistik skal dog tages med et vist forbehold. Bortset fra Europa og Nordamerika bliver langt de fleste tilfælde slet ikke opdaget, da screening stadig er forbeholdt de rige lande. Selvom det er et stort problem i landene, så er det klart, så ligger hovedbyrden, den ligger i ulandene. Og der skal vi altså gøre alt, hvad vi kan for, at den her viden og den her teknologi også kommer dem til gode. For der vil være en meget, meget stor del af de lande, som aldrig nogensinde får mulighed for at få et screeningsprogram mod cervixcancer. De har mange, mange andre problemer, som de kan slås med. På vores kontinent bliver der årligt konstateret ca. 60.000 nye tilfælde. Og der forekommer næsten 400 tilfælde hvert år i Danmark. Livmoderhalskræft, den foregås af nogle forstadier, som man faktisk kan finde ved screening, således man kan opdage sygdommen, før det bliver til kræft. Der er ca. 175 kvinder, som dør hvert år af livmoderhalskræft. Og det er jo på trods af, at vi i mange år har screenet for den her sygdom. Med screening kan man opdage sygdommens forstadier. Livmoderhalskræft er derfor hverken mystisk eller uhelbredelig, og endda er det den eneste form for kræft, der kan forebygges med en vaccine. Det vender vi tilbage til. I Danmark har vi haft en tradition for screening i de sidste 50 år. Alligevel er antallet af de patienter, der dør af livmoderhalskræft, stadig meget højt. Men det skyldes ikke den manglende opmærksomhed omkring sygdommen. Altså jeg synes faktisk, at livmoderhalskræft har fået meget opmærksomhed, det synes jeg. Så det er egentlig en sygdom, som mange folk kender til, men det er stadigvæk ikke nok. Lene Middelhede, mor til fire fra Østjylland, er en af de kvinder, der er blevet helbredt for livmoderhalskræft. Inden hun fik konstateret celleforandringer, levede hun et hektisk liv som selvstændig erhvervsdrivende i en stor familie med mand og fire børn. Dengang jeg fik konstateret celleforandringer første gang, der vidste jeg ikke, hvad livmoderhalskræft var. Jeg vidste ikke, det var en alvorlig sygdom, og jeg vidste ikke, det var noget, man kunne dø af. Jeg har altid gået til de der screeninger, men jeg har aldrig tænkt over, at det var som forebyggende for livmoderhalskræft. Jeg har haft livmoderhalskræft af to gange. Jeg havde det første gang i 97, og så havde jeg tilbagefald i 2004. I 97 fik jeg konstateret, efter jeg lige har født mit fjerde barn, hvor jeg var til gynækologisk undersøgelse med min læge, hvor man blandt andet får taget et skrab også. Prøven viste, at jeg havde celleforandringer og skulle ind og undersøges nærmere på sygehuset. Ifølge Lene Middelhede, der også er formand for Patientforeningen for Kvinder med Kræft i Underlivet, er der stadig mange kvinder, der ikke ved, hvad denne undersøgelse går ud på. Dem, jeg sådan har snakket med, de siger, at prøven ser ikke alvorligt nok ud. Og det er sådan en, man bare lige lægger hen til siden, og så, det kan jo altid få gjort. Screening for livmoderhalskræft har jo reddet utrolig mange liv. Det har gjort, at forekomsten af livmoderhalskræft er væltet ned i de lande, hvor man bruger den. Men det er som om, der er ligesom en øvre grænse for, hvor meget man kan opnå med det. Og nu er det så raffineret med indkaldelsesprocedurer. Man gør alt for at få fat på de kvinder, hvor der har været noget med celleprøverne osv. Og alligevel så er der vis antal livmoderhalskræfttilfælde hvert år. Så det er nok så godt, som det kan blive. Så selvfølgelig
bruge så meget energi på at få de der sidste 25% til at komme og være med. Og hvis man kunne øge den dækningsprocent af screeningen, ville det være en fantastisk gevinst. Men nu har man jo altså prøvet det igennem så mange år, og det bliver jo ikke helt bedre. Kvinder skal have det at vide, at det ikke er noget, de skal gå og være bange for. Men at når man går til den screening, så kan det blive opdaget i tide, hvis man har celleforandringer, og så kan man gøre noget ved det. Der er afgørende faktorer for, at screeningsprogrammet fungerer optimalt. Et af de vigtigste er en høj deltagerprocent. Det kan ikke nytte noget, at man screener, kan man sige, dem, som har mindst brug for det. Man skal op og have fat i, så at sige, alle kvinder. Så er det klart, så skal man også have en organisation, som kan reagere på, når vi finder et abnormt svar, så vi kan installere den rigtige behandling efterfølgende. Vi har faktisk stadigvæk i Danmark den højeste forekomst og den højeste dødelighed af livmoderhalskræft blandt alle lande i EU. Så det bliver vi nødt til at forholde os til, og det tror jeg ikke, det er ikke en ting, der er skyld i det. Det er en masse ting, der er skyld i det. Hvis en kvinde har fået konstateret unormale celler, eller celleforandringer, som ikke forsvinder af sig selv, kan hun have øget risiko for at udvikle livmoderhalskræft. Jamen, alle kvinder kan jo udvikle kræft, livmoderhalskræft i alle aldre. Det er ikke noget med, at de kun dem, der er 20, eller dem, der er 40, eller dem, der er 60. Det er sådan noget, alle kan få. Alle kvinder er i risiko for at få livmoderhalskræft. Det er jo sådan, at når man ser på forekomsten af sygdommen, så er faktisk næsten op mod halvdelen af kvinderne, de er under 45 år, når de får den. Så på den måde adskiller livmoderhalskræft sig fra så mange andre kræftformer. Jamen, jeg hedder Charlotte Lysholt, og jeg er 38 år. Jeg er gift med Peter og har været gift i 14 år. Vi har to børn. Vi har en søn på 11 år, og vi har en datter på 9 år. Jeg fik konstateret livmoderhalskræft i december 1997, lige efter jeg havde født Christa. Og på det tidspunkt, jeg fik det at vide, der var Christa 3 måneder gammel, og Rasmus var lige knap 2 år. Og det var en meget voldsom oplevelse at få. Jeg var til nivåskontrol efter fødslen af Christa, og fik alt clearet, og det var okay. Og begyndte så at bløde lidt derefter, og fik så at vide, at jeg skulle komme til lægen igen. Og så gik det, var til undersøgelse om mandagen, og allerede fredag var jeg inde på hospitalet. Det gik simpelthen så stærkt, altså. Jamen, det næste trin, det var jo at komme igennem den her operation, og få mine børn sørget for at få Peter. Og så til at starte med var det ligesom den her operation, man skulle have overstået. Og så når jeg blev opereret, for så at få at vide, at jeg så også skulle have igennem en strålebehandling. Og så var det spørgsmål om at komme igennem de her 25 strålebehandlinger. Og så derfra ligesom at begynde at komme op og stå igen. Ved hjælp af en psykolog. Rigtig mange psykologtimer. Ja. Vi ved i dag meget om livmoderhalskræft og om, hvordan sygdommen opstår. Det er en kræftform, der skyldes et virus. Navnet på dette er human papillomavirus, HPV, og det findes i mere end 99% af tilfældene af livmoderhalskræft. HPV eller human papillomavirus, det bliver man jo træt af at sige, så det er godt med en forkortelse, er en meget almindelig virusinfektion, som inficerer slimhinder og hud over hele kroppen. Der er nogle virustyper, de kan bedst lide at sidde på fingrene og give fingervorter, andre sidder på fødderne og giver fodvorter, som vi alle sammen kender. Og så er der en lang række af virustyperne, der sidder nede ved de ydre og indre kønsorganer. Og det er dem, som vi snakker om her, dem, der har betydning for livmoderhalskræft. Altså HPV, den er langt hyppigst uden symptomer, og det man kan sige, en klinisk manifestation, der kan være en HPV-infektion, det er kønsvorter eller kondylomer, men det er ikke engang på den måde særlig hyppigt i forhold til, hvor mange HPV-infektioner der er. Så de fleste af os, vi vil slet ikke opdage, at vi har en HPV-infektion. Altså jeg har forstået det sådan, at man ligesom skal have den her HPV-virus i kroppen, for at man kan få livmoderhalskræft. Jeg tror, de sagde sådan, at man skal have virusen i kroppen for at kunne få livmoderhalskræft, men det er ikke nødvendigvis, at man får det, fordi man har virusen i kroppen.
HPV er en virus, som hovedsageligt er seksuelt overført, og det er faktisk en virus, som de fleste af os får på et eller andet tidspunkt i vores liv. Så det er sådan en, kan man sige, en slags naturlig konsekvens af at have et seksuelt liv. Op mod 80% af os alle sammen vil have oplevet at have en HPV-infektion. Og nogen kan sig selv slå bakterien ned, og nogen kan ikke. Og hvorfor det er sådan, det ved man ikke. Men at man i hvert fald vidste, at nonner, havde man lavet en undersøgelse på, havde det i hvert fald ikke. Så det er typisk en infektion, man får sådan ret hurtigt efter, at man er blevet seksuelt aktiv. Og den er derfor meget hyppig hos specielt unge mennesker. Sammen med min mand Peter, vi har ikke nogen problemer med at tale om de seksuelle komplikationer, der har været i mit tilfælde. Og vi synes, det er et emne, som det er et tabuemne, og det er det jo for alle aldersgrupper i alle kulturer, nogen mere end andre. Men det er et vigtigt budskab at få frem, fordi det er noget, der fylder rigtig, rigtig meget hos mange mennesker. Det kan godt være, at man siger, at sex ikke er alt, men det er dog trods alt alligevel noget. Så et eller andet sted, så alle de fysiologiske ting gør jo, at det psykiske jo for mig bliver et stort pres, fordi jeg ikke rigtig føler, at jeg kan leve op til den her rolle, som jeg nu engang skal en gang imellem som kone. Jeg tror, det er jo blandt på, hvad for en operation man får, og hvad for nogle følgevirkninger man får. Men et normalt liv tror jeg ikke på, at der er nogen med underlivscancer, der lever. Dem, som jeg har været i berøring med gennem Kræftens Bekæmpelse, er jo alle sammen skadet i en større eller mindre grad. Og nogle af dem er endda både invalideret til kørestol, og nogle af dem er uarbejdsdygtige på pension. Jeg tror ikke, der er nogen, der får et normalt liv. Man får et andet liv. Et anderledes liv med en seksualitet, som langt fra det, som den var før. Og det er nok det sværeste at leve videre med. For man er jo blevet rask. Jeg er jo i hvert fald blevet rask. At så er jeg ligesom at komme dertil, at nu skal jeg så gennem den næste fase, det er så at acceptere, at sådan er mine forhold nu engang. Og det skal jeg lære at leve med. Årsagen til, at nogle infektioner kan udvikle sig underartet, kendes ikke. Men siden der alligevel ikke er flere tilfælde af livmoderhalskræft, skyldes det, at størstedelen af HPV-infektionerne forsvinder spontant uden yderligere problemer. Til gengæld findes der forskellige grader af celleforandringer. Der går lang tid, før lette celleforandringer eventuelt bliver til svære celleforandringer, der kræver behandling. Så derfor kan man sagtens nøjes med at tage et ny prøve om 6 måneder. Er der så stadigvæk lette celleforandringer, så vil man henvise kvinden til en gynækologisk undersøgelse, fordi så kan det være, at det repræsenterer noget, som skal behandles, at det ikke går over af sig selv. Den største hurdle, der skal overvindes, det er det med at tage sig sammen til at gå op til lægen, når man ved, at man skal have lavet en gynækologisk undersøgelse. Og jeg tror, man skal lide langt imellem kvinder, der synes, at det er rart at få lavet en gynækologisk undersøgelse. Så det er ofte der fravalget er. Men så er det også nogle gange, fordi man er bange for at få svar, et kedeligt svar. Og så vil man hellere sådan stikke hovedet i busken og ikke vide noget, og så håbe på, at det er nok ikke mig med naboen, det går ud over. Hos nogle kvinder, der kan den her infektion blive kronisk eller persisterende, og det er især de her kvinder, som har en øget risiko for at få de svære celleforandringer og i værste fald livmoderhalskræft. For at kunne afgøre det, så skal der tages nogle prøver op fra livmodermunden, hvor man først kigger med en kikkert, hvor man kan forstørre slimhinden op på livmodermunden og se, om der er nogle områder, hvor der kunne gemme sig nogle celleforandringer. Og det, der kræves, det er, at sygdommen har et forstadie, som man relativt nemt kan gå ind og finde. Og det er der for livmoderhalskræft. Der får man for kvinden lavet en gynækologisk undersøgelse, hvor man tager en lille celleprøve fra livmoderhalsen. Og de her celler, de bliver så undersøgt under et mikroskop for at se, om der er nogle abnorme celler. Ja, det var meget, meget ubehageligt. For jeg var hos min læge om mandagen, og allerede tirsdag morgen fik jeg tid hos en gynækolog til undersøgelse. Og hun tog en biopsi på mig der tirsdag morgen, og den efterfølgende mandag skulle jeg ringe og få besked.
Og hun sagde bare, at Charlotte, ved du, det ser ikke særlig godt ud. Du har kræft, og det er ikke så godt. Så Herlev tog herfra, og så må du ringe, hvis du har nogle spørgsmål. Er du alene hjemme, sagde hun. Eller så må du finde nogen at tale med. Farvel. Og der stod jeg lige ammede Christa og lagde hende ned i sengen med de der to små børn. Og så, jamen, det var ganske forfærdeligt. Det var det. Jeg tror slet ikke, det gik op for mig for lang tid efter. Når kvinden bliver undersøgt for, om der er celleforandringer, så er det første, gynækologen gør, det er at kigge op på livmormunden med hjælp af en speciel kikkert, der gør, at slimhinden oppe på livmormunden kan ses i detaljer. Det, man kigger efter, det er, om der er nogle områder, som afviger fra det omkringliggende væv, så man kunne få mistanke om, at der var der celleforandringer. Hvis vi kigger på billedet her, så kan man se, at der ligesom er en tydelig hvid plamage inde i midten, der står frem på baggrund af den mere blege, lyserøde slimhinde. Det er den her ude, der er den normale, og herinde der er der et væv, som er suspekt for, hvor man kunne have mistanke om, at her kunne være nogle celleforandringer. Så det er herfra, at man vil tage prøver. Når forekomsten af celleforandringer er et faktum, er det dog stadig ikke ensbetydende med, at kvinden er ramt af livmoderhalskræft. Der er flere stadier af celleforandringer. Celleprøven var den første metode, der blev indført til screening mod livmoderhalskræft. Den er baseret på en mikroskopisk undersøgelse af celler opsamlet fra livmoderhalsen. Formålet er at finde frem til de mikroskopiske forandringer i cellerne, der indikerer en øget risiko for udvikling af livmoderhalskræft. I Danmark får alle kvinder, som er over 23 år og op til 60 år, de får tilbudt at få taget sådan en celleprøve for livmoderhalsen en gang hver tredje år. Det bør være en sygdom, vi kan udrydde med den viden, vi har nu. Men ud over det, så synes jeg også, man godt kan fokusere på, at i Danmark alene, der får mere end 5-6.000 kvinder hvert eneste år foretaget keglesnit, som er en operation mod de sværeste celleforandringer. Og selvom det ikke er kræft, så er det alligevel et forstadie til kræft, og det er noget, der bekymrer kvinderne meget, og de bliver meget ofte fulgt op i op til 5-6, ja måske 10 år efter. Hvis så prøverne viser, at der taler om celleforandringer af en vis sværhedsgrad, der skal fjernes, så det område, man fjerner ved den lille operation, man kalder et keglesnit, det er det område her hele vejen udenom. Nu er det jo meget forstørret. I virkeligheden der er der herfra og her til ikke mere end et par centimeter. Og jeg synes også godt, at der kunne komme lidt mere information ud omkring keglesnit, når man skal ind og have foretaget keglesnit, hvad de går ud på. Fordi man har altid så mange ubesvarede spørgsmål bagefter. Hvad betyder det? Kan jeg få børn? Er det noget, jeg skal være bange for? Er det noget, man kan få tilbagefald af? Kan de lave keglesnit en gang til? Livmoderhalskræft er som nævnt i begyndelsen af denne film den eneste form for kræft, der kan forebygges med en vaccine. Det er lidt af en sensation, som jo er baseret på den kæmpemæssige mængde af forskning, der er lavet inden for de sidste 10-20 år. Det man kan sige, det er også en sensation, fordi det er ikke mere end 40 år siden, hvor man ikke engang var sikker på, at HPV faktisk var relateret til livmoderhalskræft. Så man kan sige, det kan godt være, at vi andre synes, at 40 år er lang tid, men inden for den medicinske historie, der er det ufattelig kort tid, fra man går til at vide, at de kvinder, som har mange partner, eller som ryger, eller meget uspecifikke ting, at de har en øget risiko for livmoderhalskræft. Og så til nu, hvor vi står med en vaccine, der kan forebygge den her kræftform, det er faktisk fuldkommen fantastisk. I september 2006 blev denne vaccine som den første i verden godkendt af den europæiske union. Inden da var der gået omkring 11 år,
og udviklingen af vaccinen havde kostet mindst lige så mange milliarder kroner. Hele den her forskning, og vi har nået så mange resultater på så relativt kort tid, det er blandt andet også forårsaget af, at der har været et fantastisk samarbejde mellem de forskellige discipliner. Både klinikerne ude på afdelingerne og grundforskningen, og altså laboratorierne. Alle os, vi har arbejdet sammen og har alle sammen, kan man sige, smidt vores resultater ind i puljen. Og det er på den måde, at vi er nået så langt. Og der har Danmark jo bidraget rigtig meget, fordi vi har nogle gode muligheder for at lave den slags forskning her i Danmark. Så, og det er det, der er grundlaget for, at man overhovedet gået i gang med at lave sådan en vaccine. Det var, at man havde den her viden, som jo først skal være tilvejebragt, før man kan starte sådan et kæmpe projekt, som at udvikle en vaccine. Jeg har ikke selv fået den vaccine, fordi at jeg har jo haft livmoderhalskræft 2 gange, så derfor har jeg ikke fået den. Hvis den havde eksisteret dengang, at jeg var yngre, så ville jeg i hvert fald helt sikkert have fået den. Den her vaccine, den er forebyggende, og den skal forebygge, at man bliver inficeret med HPV. Så den vil formentlig ikke have nogen effekt over for celleforandringer. Den er primært forebyggende, og der er ikke noget terapeutisk i vaccinen. Altså som det er nu, de vacciner vi har på nuværende tidspunkt, de indeholder 2 typer HPV, som tilsammen forårsager ca. 70% af livmoderhalskræfttilfældene. Så med de typer af vacciner vi har nu, der kan vi i bedste fald forebygge 70%. 70% reduktion af antallet af livmoderhalskræfttilfælde her i Danmark, det er jo rigtig mange. Så det synes jeg bestemt, man skal bruge ressourcer på. Nu arbejder det sig på at lave vacciner, der dækker mere og mere og mere. Jeg ved ikke, om det bliver muligt engang at dække 100%. Og jeg er sikker på, at efterhånden, som der kommer nye vacciner på gaden, så bliver det tal højere og højere, og det vil dække mere og mere. Formålet med screening mod livmoderhalskræft er at mindske forekomsten og dødeligheden af livmoderhalskræft. Det er derfor vigtigt, at alle kvinder mellem 23 og 59 år tager imod tilbuddet om at blive undersøgt for celleforandringer på livmoderhalsen hos deres egen læge eller gynækolog. Man vil typisk blive indkaldt hver 3. år til denne undersøgelse. Det er vigtigt, at man fortsætter med at blive screenet, selvom man er blevet vaccineret, da vaccinen på nuværende tidspunkt ikke beskytter mod alle typer af HPV. Vi giver vores børn mæslinger, eller vaccinerer dem mod mæslinger, forsyre, røde hunde og sådan ting. Og kan man give en vaccine for den her ene cancer, så synes jeg, det er klart, at man skal bruge penge på det. Jeg er tilhænger af den vaccine. Og jeg vil også lade min egen datter vaccinere mod den. Det er helt sikkert, det vil jeg. Medmindre man selvfølgelig finder nogle grælle bivirkninger ved det. Men man har også vaccineret mod alle mulige andre ting. Vi har aldrig stillet spørgsmålstegn mod det danske vaccineprogram for børn. Vi har stukket dem, når de skulle. Og stikker dem også gerne igen for at undgå den her sygdom. Det optimale er at vaccinere kvinder før det første samleje. Det vil sige, før man er blevet inficeret med HPV. Men man kan sagtens vaccinere kvinder efter deres seksuelle debut, for der er faktisk en meget stor del af disse kvinder, som vil have en positiv effekt af vaccination. Første gang, jeg lærte at stave til HPV, det er helt tilbage i 87. Så der er jo sket mange ting i den periode, og det har været spændende at være med i noget forskning, som fra teori er blevet realitet, og nu en mulighed for at forebygge en alvorlig sygdom.